postmester og historiker Valde Porto. Og Valde Porto, du har interesseret dig for frankering og ikke mindst konvolutter lige siden barnsben, eller? Jeg er jo nok lidt bitter af et galt postbud. Det var en ud af kroppen oplevelse, da jeg modtog min første brev. Det er noget, jeg får gåsehud over stadigvæk, når jeg tænker på. Det var en helt særlig oplevelse. Men konvolutten! Jamen altså... Det er en af de første konvolutter. Ja. Hvis vi graver nok i historien. Det er jo på stentavler. Hvad hedder det? Jeg havde man jo ikke tid til at pakke. Der lagde man det måske i en lændeklæde eller et eller andet, og så bar man det. Men det er jo, som jeg forstår, faraoen, eller hvad det nu har været, der skulle have. Men er det faraoerne? Det var lidt med pyramiderne og den slags? Men altså, man kan jo også sige, at Jellingstenene, det er jo også et stort brev, bare uden konvolut. Ja. Hvor alle har kunne læse, hvad der stod, ikke? Gorm og tyre og hele pivetøjet, ikke? Ja, altså... Og det kommer bag på mange, tror jeg. Ja. Men altså... Så man kan sige, Harald Blåtand, jeg har hørt, at en af de... herhjemme i Skandinavien, ja. Der var det en nordmand, ja. Som første gang... en konvolut, og det var en nordmand, som hedder Trygve Hallgren. Ja. Og Trygve Hallgren... Og en af de spændende ting med det var jo, at den kom i luftpost. Ja. Ja, og det er... Og den blev sendt fra Stavanger til Oslo. Okay. Ja. Så det har jo været noget af en langrendstur, kan man sige, for sådan en gang luftpost der. Men man kan sige... Nogle mennesker vil måske sige, at hele den her med konvolutens historie er ligegyldig, og i virkeligheden bare noget, der er lige til at lukke op og skide i. Ja, men der er jeg nok lige nødt til at stoppe dig en gang, fordi jeg synes, det er vigtigt, at vi graver lidt i det og dykker ned i det. Okay. Helt til bunds! Og folk de skal have det ind med ske, synes jeg, fordi... I dag er det barneleg at sende et brev. Man sender bare en e-mail. Ja. Og der vil jeg sige, et brev, det kræver, at der skal være noget at rive i, hvis du forstår, hvad jeg mener, ikke? Altså, det skal koste blod, sved og tårer, ikke også? Man skal gøre sig umage. Hvis man sender et brev i dag, så skal du virkelig flueknippe hele processen. Hele processen, det er rigtigt. Fuldstændig rigtigt. Og det er vigtigt, at vi gør lige netop det. Jeg synes, det er meget væsentligt. Det er jo fantastisk. For jeg synes, det er det, vi bare skal have gjort. Vi skal have sendt nogle flere breve. Så det håber jeg, at folk de vil gøre, de vil lægge sig tilbage, mærke vinden i håret, ja. Og så ellers bare komme i gang med at skrive nogle breve. Du skal have tak for